Synopse. Indledning. I følgende synopse vil jeg gennemgå nogle af de faktorer, som var med til at sikre Trump sin sejr. Desuden vil jeg undersøge vælgernes dagsorden og sammenholde Clinton-supportere og Trump-supportere. Derudover vil jeg diskutere, hvordan Trump var i stand til at genvinde de ellers demokratiske stater og derved sikre sig deres velmænd. Mod slutningen vil jeg drage en konklusion som svar på mine problemformuleringer. Min problemformulering lød således. Hvorfor vandt Trump det amerikanske valg? Herunder har jeg opstillet disse problemstillinger. Redegør for de faktorer, som hjalp Trump til sejren. Undersøg forskellen på holdninger, som Trumps vælgere havde, med de holdninger, som Clintons vælgere havde. Diskuter, hvordan Trump kunne vinde de ellers demokratiske stater. Herunder er mine svar på problemstillinger. Redegør for de faktorer, som hjalp Trump til sejren. En af faktorerne var de såkaldte silent voters, herunder bilag 1 og bilag 8. Under den silent voters er den hvide middelklasse. Igennem hele valget lignede det på alle målinger en klar sejr til Clinton. Men hvad man ikke vidste var, at blandt disse målinger var der en masse skjulte holdninger, siger bilag 1. I bilag 8 ses det, at USA i 2015 havde 46 millioner fattige, hvilket svarer til 15% af befolkningen. Desuden kan det også aflæse i bilag 8, at denne fattigdomsstigning altså skyldes en markant jobudflytning til Kina og Indien. Dette har medført et højt tab af ellers solide arbejdspladser for middelklassen i USA, og har derfor skabt to nye begreber. De nye fattige og de arbejdende fattige, også kaldet the working poor. Denne tendens er kaldet outsourcing og er et stigende problem for USA. Ifølge The New York Times er der ikke mindre end 104 millioner mennesker, der kategoriseres som arbejdende fattige. Der hvor utilfredsheden reelt ligger, er i og med, at der faktisk har været en vækst i USA siden Obama trådte til, så er lønningerne for middelklassen stadigvæk ikke steget. Dette vil Trump lave om på. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin og Iowa. Disse ellers demokratiske stater stemte alle sammen for Trump. Dette kan forklares eftersom at disse stater alle sammen tidligere har haft en kæmpe industri, men at den på grund af globalisering samt jobflyttelse til andre lande har ødelagt den ellers arbejdende middelklasse. Trump har desuden udtalt, at han lover at beskytte middelklassen. En anden faktor til, at Trump blev hjulpet mod sejren, var den her FBI-sag mod Clinton. Den her faktor gjorde vælgerne usikre, fordi at Clinton på den måde virkede utroværdig. Hvordan ville man nogensinde kunne stole på sådan en præsident som Clinton? Her var Trump helt anderledes og virkede derfor meget mere troværdig, hvilket fører til næste faktor. Hans personlige karakter. Trump var kendt i forvejen som en succesfuld forretningsmand, som havde opnået den amerikanske drøm. Derfor fulgte en masse gratis mediepromovering omtale med, hvilket var en kæmpe fordel, eftersom de penge, han ellers skulle bruge på promovering af ham selv, nu kunne blive brugt til noget andet. Og det anslås ifølge bilag 1, at han i maj 2016 allerede havde fået, hvad der svarer til $3 millioner i gratis promovering. En anden faktor er, at han ikke spillede efter de normale politiske regler. Han fulgte ikke nogen speciel ideologi, men mere hans personlige holdninger. På den måde kunne han altså styre sin kampagne mere i retningen af de reelle undertrykte problemer, som mange borgere i USA var utilfredse med. Desuden havde han nogle af de højst motiverede vælgere, som han formåede at få givet helt op ved hjælp af et meget direkte sprog, samt et meget patospræget retorik. Dette gik lige i hjertet hos mange amerikanere, som er kendt for deres særlige fædrelandsfølelse. Dette ses især ved The Declaration of Independence. En anden faktor er de værkesager, han valgte. Immigration og frihandel. Trump havde her valgt de helt rigtige i forhold til hans mærkesager. Som nævnt tidligere følte den hvide middelklasse sig nemlig truet af den voksende globalisering samt den stigende immigration. Forstået på den måde, at samtidig med at man mister job, kommer der også flere udefra, der kan tage jobs over. Og dem, som så kommer, altså immigranterne, de kan både arbejde billigere og længere. Derudover fokuserede Trump også på at afskaffe frihandel, hvilket især blev glædeligt modtaget i de demokratiske industristater. Globalisering vs. nationalisme. Hele Trumps kampagne startede altså det her store spørgsmål, om en mere fælles verden i form af globalisering virkelig var vejen frem. Hvis man spurgte en anmeldende amerikaner, ville svaret højst sandsynligt have været nej.
Mere om det bliver senere. En anden faktor var den republikanske dominans. Hvis Trump kom til sejren, ville det altså betyde en total republikansk dominans, hvilket vil medføre, at der faktisk ville kunne gennemføres nogle reelle beslutninger. Undersøg forskellen på holdninger, som Trumps vælgere havde, med de holdninger, som Clintons vælgere havde. Livsstandarden er faldet, hvis man sammenligner med 50 år siden. Så lyder det i hvert fald, hvis man kigger på bilag 6. Ud fra det her billede kan man altså aflæse, at hvis man sammenligner levestandarden i dag med levestandarden for 50 år siden, vil man kunne aflæse, at 81% af de adspurgte, som stemmer på Trump, mener, at livet for borgere som dem selv faktisk er blevet værre. Samtidig med, at 59% af Clintons supportere mener, at det er blevet bedre. Det er altså en markant forskel på holdninger, som hjælper med forståelsen for, hvilke mærkesager, som vælgerne synes var vigtigst. Desuden ses det også, at 49% af adspurgte på spørgsmålet om den næste generation ville have et bedre liv, svarede nej. De får et endnu dårligere liv. Dette indikerer altså et undertrykt vrede i det amerikanske samfund. Vælgernes dagsorden. Hvad betyder mest for de demokratiske vælgere vs. de republikanske vælgere? Trumps mærkesager ramte et ømt punkt for hele Vesten. I en anden statistik i bilag 6 har henholdsvis republikanske og demokratiske vælgere svaret på, hvad de vil kategorisere som store problemer i USA. Her står immigration som 66% af Trump-supporters, som mener, at det er et stort problem, mens kun 17% af Clinton-supporters mener, at det er en af de større problemer. Desuden kan man også se, at Clinton-supporters, 70% af alle Clinton-supporters mener, at den forskel, der er mellem rig og fattig, er en af de største problemer. Hvorimod at Trump-supporters er det kun 31%, der synes det. I den her statistik, så er det som sagt problemer som immigration, som fylder meget hos Trump-supportere. Og igen, så er det her Clinton-supportere, som mener den her ulighed mellem rig og fattig. I bilag 7, der ser vi altså den her mur til Mexico. Og der skal man bide mærke i, at 43% af alle hvide, som er anspurgte, går faktisk ind for den her mur. Og en anden ting, det er, at de sorte og de hispanic mener, at 76% i hver gruppe altså imod den her mur. Og det er selvfølgelig et overvejende overtal hos republikanske vælgere, som mener, at muren her er en god idé. Det er hele 63%. Og hvis man ser på den her statistik med europæiske øjne, at det her er altså en fuldstændig vanvittig idé med at genopbygge en mur, som minder om den kendte Berlinermur. Diskutere, hvordan Trump kunne vinde de ellers demokratiske stater. Trump var en underdog, og derved kunne han være det friske pust til forandring. Og det ser vi her i bilag 4. Han virker i modsat til Clinton helt menneskelig, og det gør også klart, at Trump har virket mere menneskelig end Clinton gennem hele sin valgkamp. Det bliver nævnt, at han har demokratiseret den politiske samtale, fordi han ikke taler ned til folk. Han taler et sprog, der er i øjenhøjde med den almene amerikaner, og i det mindste er han ærlig, synes det. Han tager afsæt i folket og ikke de politiske eliters særinteresser og ideologier. Det nævnes, at Trump er en politisk figur, der kan revitalisere både USA og vestens politiske identitet og politiske identisationer i form af at tage afsæt i folket. Ifølge Niels Bjerre er Trumps offentlige person lige med hans politik. Desuden så vil han beskytte den her middelklasse, som jeg nævnte tidligere. Han vil beskytte den her middelklasse og forbedre vilkårene. Og det her har altså været et problem i nogle af de større demokratiske stater, og som mener, at den her middelklasse, især den hvide middelklasse, er blevet forsømt. Og det må være nogle tendenser, som Trump selv må kende fra hans erhvervsliv. Det her kan i hvert fald være nogle af forklaringerne på, hvordan han kunne få så stor tilslutning fra de ellers demokratiske stater. En anden faktor er selvfølgelig den her vestlige verdens nationalistiske tendenser. Og det kan vi se i bilag 3 og bilag 4. Frustrerede vælgere, og det nævnes her selvom der i bilag 3 nævnes, at der er blevet lavet en undersøgelse, hvor der var vist, at 70% af Trumps udsagn var falske, valgte en masse vælgere stadigvæk at stemme på ham.
Det kan muligvis forklares, efter Trump appellerede til vrede og frustration. Ikke til dem, som egentlig var vidne og lærte. Folk er trætte af eksperter og den her elite her. Og selvom USA har været en vækstperiode siden Obama tog over, så har den almene borger ikke mærket til den her vækstperiode. Det er her, Trump går ind og rammer vælgerne. Han formår at identificere problemerne i samfundet, hvilket vil sige, at det er meget lettere at løse. Synes det i hvert fald. En anden forklaring kunne være den her immigrationskrise. Og det er selvfølgelig ikke kun en krise i det amerikanske samfund. I hele Europa ses den frustration, så partier som Dansk Folkeparti vinder frem, England forlader EU, og det har valg, der kommer i Frankrig næste år, hvor der er en stor chance for, at Le Pen faktisk bliver valgt til præsident. Og der ses altså overalt en formindskning af det her globale samarbejde og en stigning på de nationale parametre. Men hvem skal have skylden for dette? Og det er selvfølgelig lettest at pege på de andre. En anden forklaring, det er jo den her krise i den vestlige verden. Den amerikanske forsker Snyder siger, at sammenligningen mellem Donald Trump og Hitler, den er helt forfejlet. Historien gentager ikke sig selv på en sådan direkte måde. Dog mener han, at der kan drages paralleller mellem den verdensomspændende krise, som havde i 1920'erne, i sådan nogle tider, at lettere blev forført af mennesker, der har en god plan. Vi har et skrøbeligt demokrati. Snyder mener desuden, at demokratiet er en særdeles skrøbelig periode, og at det ikke er gået op for folk, at det vestlige samfund, som vi kender det, faktisk er i fare. Folk tager den her status quo for givet, og demokratiet er en relativt ung styreform, og derfor er den altså meget mere skrøbelig, end vi går og tror som almene borgere. Og til sidst så mener Snyder, at vi lige nu befinder os i en global krise, hvor demokratiet det er på vej væk. I stedet tager nationalismen over, og vi ser især i USA, hvor vælgerne nemlig frygter det værste, at miste den her nationalisme, derved deres identitet. Derfor stemmer de på en mand, der synes at have styr på sin plan, og kan lede landet igennem den her krise og gøre USA Amerika godt igen. Hvilket er en klar tendens, vi ser hos den hvide middelklasse, som altså ønsker at bevare den her nationalisme og gøre, som USA var engang. Og konklusion. Ud fra min problemstilling kan jeg altså konkludere, at Donald Trump formåede at ramme et ømt punkt for store dele af den hvide befolkning. Trump gik op i de rigtige mærkesager, konflikter, hvilket ramte plet hos den almene amerikaner. Han vidste, hvilke problemer den almene amerikaner fandt mest kritisk, turde sætte de i fokus, hvorhen der før har været tabubelagt at snakke dårligt om internationalt samarbejde, samt beskylde immigrationen for at sætte tingene over styr. Hillary Clinton herimod ramte ved siden af, og med sin utroværdige karakter mistede hun måske, hvad der skulle til for at vinde de afgørende stater. Desuden kunne det konkluderes, at Trump vandt de ellers demokratiske stater ved at henvende sig til den hvide middelklasse, med et løfte om at beskytte middelklassen, samt forbedre leveforholdene for den enkelte borger, var den i hus. Desuden kan jeg også konkludere, at den tendens, som man har set i Europa, også har nået USA. Demokratiet er svindende, hvilket bringer det vestlige samfund i fare. De næste par år med et vigtigt valg i Frankrig kan fortælle om Europa og derved det internationale forhold med USA vil holde.